fucking fedt, mand. Ja, goddag, og velkommen til at komme i form med Hatchface on Fit. Ja, vi starter her med en majshulje. Og det gør man simpelthen for at komme i bedre form. Den er god, den her, den tager vi lige af. Det smager godt. Ja, når man så er ude at løbe, jamen, så bliver man jo meget hurtigt solbrændt. Så det er jo vigtigt, at man lige får noget solcreme i hovedet. Der bruger jeg sådan en kulør her, den er simpelthen god. Den tager man bare lige sådan her. Og det er simpelthen for at snyde solen, så man tror, at den tror, at man er solbrændt. Men det er i hvert fald vigtigt, at man lige smører lidt rundt i hovedet, så vi tager lige godt at få den ned over kinderne. Det er i hvert fald meget vigtigt. Sådan her. Ja, så er jeg klar. Ja, og den første øvelse, den går simpelthen ud på, at vi lige trækker benet over hovedet her. Så vi kan lige tage. Ja, og vi skal have sprukket. Ja, det er godt, og så vifter man lige med. Det kan man sgu da ikke, mand. Ja, næste øvelse, vi skal lave, der skal vi lige have fat i benpartiet, og det er simpelthen lige for at strække lidt ud, inden vi skulle løbe. Ja, vi tager lige fat her. Ja, det føles godt. Så skal vi lige have fat i knæet, og det er simpelthen lige for at kunne lave den sidste øvelse her, og det er bare bagud. Ja, det er godt. Ja, det føles godt. Ja, det er godt, at lige får sprukket ud. Så lige slå. Ja, den sidste øvelse, vi lige skal have lavet i benpartiet, det er simpelthen lige at få drukket tæerne ud. Det er meget godt. Man kan godt være lidt stive tæerne i gang, men det kender vi alle sammen forskellige steder. Vi kommer til sagen her. Der er simpelthen, at man skal bruge sådan en armbånd, og den er simpelthen god til at strække tæerne ud, og der giver man simpelthen bare slip. Ja, det føles mig. Det skal jo gøre ondt nogle gange, altså sige, det er sådan bare det er. Altså stopper en kraftedme. Ja, det var så lidt her fra joggingfelt. Vi vender tilbage med en masse flere øvelser, som vi kan lave herhjemme udenfor, hvor det var. Altså alle steder kan man simpelthen lave det. Ja, tak for denne gang. Vi ses. Hej.